Jeg tror på en eller anden måde, alle sammen, man kender, eller alle sammen, vi kender det her med sådan at være usikker på sig selv. Det her med at skulle til et eller andet arrangement måske, måske et netværksmøde, måske en reception, der er måske nogle mennesker, du synes er meget spændende og er nervøs for at gerne imponere, og er nervøs for at snakke med, fordi du ser så meget op til dem, eller også har du bare en dårlig hårdag, og du synes, du ser kikset ud, og du kan ikke rigtig finde ud af, om du måske i virkeligheden egentlig om du ikke rigtig burde være der, eller sådan. Alle mulige tanker, man kan få om sig selv, og hvad andre tænker og mener, og så videre. Og der hørte jeg for ikke så lang tid siden en podcast med Ellen Hillingsø, og det med i det program, der hedder Sissel og Eliten, hvor at Sissel, jeg kan ikke huske, hun hedder helt til efternavn, Astrid Mor, tror jeg, hun hedder. Jeg kan ikke huske hendes efternavn, det er også lige meget, men skud til hende i hvert fald. Hvor hun ligesom interviewer eliten, og der er hun så nået til kultureliten og skal interviewe Ellen Hillingsø. Og hun snakker, så ligesom, så Sissel, ja, hun nævner det her med, at hun er lidt nervøs for at komme til receptioner, og hun snakker meget om, bestemt om, det er åbenbart en ting i kultureliten at gå til Gyldendals efterårsreception eller et eller andet. Og der er en masse vigtige mennesker, og der er hun åbenbart kommet ind på en eller anden måde til den der reception. Og føler sig meget usikker, fordi hun ved rigtig, hvad hun skal gøre sig selv, og hun synes, det er meget. Der er mange, sikkert mange mennesker, hun gerne vil imponere, og synes, der er meget. Ja, hun er bange for at fremstå som en idiot. Og det synes jeg på en eller anden måde godt, og altså, det kender, tror jeg sgu alle sammen, vi kender. Og så Ellen Hillingsø, man kan godt mærke på, at hun bliver sådan lidt småirriteret, fordi hun er skuespiller, hun har sikkert også kæmpet en del af det her, kan jeg forestille mig. Men hun identificerer ret hurtigt, at hele det her med at være nervøs og gå op i om, ej, hvad tænker folk nu om mig, hvad har jeg nu det her på, og så videre. Og, hvad, oh, nej, nu sagde jeg det der, det var også åndssvagt, og så videre. Hele den her nervøsitet og fokus på, om man selv ligesom er, om man gør noget, der er forkert, eller hvad andre tænker om en, det er i virkeligheden utrolig selvoptaget. Altså det er i virkeligheden et tegn på, at man har utroligt travlt med at tænke på sig selv. Og ligesom at have fokus på sig selv osv. osv. Og så siger hun så, at det man skal, det er, at man skal have pilen ud af. Og det vil sige, at man skal, når man kommer til sådan nogle ting, man skal indgå i alle mulige sociale sammenhænge, og bare, når man skal, lige så snart man skal gøre noget med andre mennesker i virkeligheden, så skal man sørge for at have pilen ud af, og lade være med at fokusere på en selv, men fokusere på andre. Prøv, når du er sammen med folk, prøv at tænke på, hvem er du? Interesserer dig for folk? Vær nysgerrig. Vis, at du er glad for at se vedkommende. Vis begejstring. Tænk på, i stedet for at tænke på dig selv, og hvor kikset du selv er, og hvad folk tænker om dig selv, så tænk på, hvordan kan jeg gøre det her til en fed oplevelse, at mødes med den her person? Hvordan kan jeg lære noget nyt af at være sammen med den her person? Eller hvordan kan jeg give dem nogle komplimenter, så de får en bedre dag, eller hvordan kan jeg ligesom overføre al min energi og al min nysgerrighed, alt hvad jeg har at byde på over til den her person, eller den her fest, eller det der sker her. Hvordan kan jeg gøre det her til en federe ting? Fordi så gør du det, for det første, du interesserer dig for andre mennesker, det vil sige, du vil komme til at virke mere sådan, ja, altså sådan mere, altså sådan. Det kan folk godt lide, når folk interesserer sig for dem, og altså du får ligesom samtalen til at gå op med nogle andre. Du kommer også, hvis du har alt dit fokus på ligesom at finde ud af, hvad du kan gøre for at bidrage til det her, den her person, den her fest, den her et eller andet sociale sammenhæng, så vil du også automatisk få fokus væk fra dig selv. Og ja, altså, det tror jeg også er en meget kendt, altså det er i hvert fald, der er i hvert fald mange, der siger, at alt det her tid, du bruger på at tænke på alle mulige ting om dig selv, folk, de er fucking ligeglade. De tænker kun på sig selv. Alle andre tænker også kun på sig selv, og så videre, så videre. Så man kan lige så godt prøve at tænke på alle andre, og prøve at se, hvordan man kan gøre det til en fest, og så kan man ligesom få fokus væk fra sig selv, og sørge for at bidrage til samfundet, og til sammenhængen, og til andre sociale ting, og sådan noget. Så det synes jeg bare er en utrolig, utrolig fed læring at få. Og en fed ting at huske på, når du er nervøs næste gang, eller for at gøre et eller andet, så bare tænk, det her, det handler ikke om mig. Det her, det handler om den her person. Det handler om den her sammenhæng. Det handler om at få det bedste ud af det, og det handler om at tilføre så meget energi til det her som overhovedet muligt.
Jeg plejer ikke at give sådan nogle, jeg plejer at snakke meget om machine learning og AI og sådan nogle ting på den her, og programmering og sådan noget. Men så det er ikke fordi det sådan er en selvudviklingskanal, men jeg synes også det der, det er en kæmpe kæmpe jeg synes det er en kæmpe ting er at være i livet, det her med at kunne prøve at få fokus lidt væk fra sig selv, så slipper man for det der dårlige selvtillid og tvivl på sig selv og sådan noget, og man bidrager til noget fedt. Der er også noget andet, hun sagde, som jeg tænker meget på sådan her, også, det kan jeg måske også specielt relatere til, når jeg sidder og laver de her videoer. Men når hun for eksempel, man kunne godt friste til at sige, at det er meget selvoptaget det her med at være skuespiller. Fordi så Ellen Hillingsø for eksempel, hun tænker kun på, eller hun har så meget fokus på sig selv, og hvordan ser jeg ud, sådan, så jeg kan spille rigtigt og sådan noget. Men i virkeligheden så handler det jo utrolig meget for hende om, at gå op i, hvordan hun gør tingene, så hun kan give noget til andre. Og det føler jeg måske i virkeligheden også lidt det her med, at jeg er nogle gange sådan blevet mødt lidt med, at om er man ikke lidt selvoptaget, hvis man filmer sig selv, og hvis man ligesom bare dyrker sig selv så meget, brander sig selv så meget, og så videre, så videre, og udgiver sig selv på sociale medier på den måde. Men ja, det synes jeg faktisk ikke, man er, så længe man har fokus på modtageren, så længe jeg har fokus på at dele noget af min viden med dig, og prøve at gøre det federe, altså prøve ligesom at give dig noget, og gøre det, din dag bedre, og skabe værdi for andre. Det er også en totalt udvandet, super brugt frase. Man skal skabe værdi for andre, ikke? Man skal tilføre noget energi. Så husk på det. Der er ikke noget, der hedder dårlig selvtillid. Der er bare noget, der hedder pilen ud af. Skud til Sissel og Ellen Hillingsø. Det tror jeg lige, altså ting. Jeg har aldrig troet, jeg skulle sige skud til Ellen Hillingsø. Men det gør jeg nu. Ha' det rigtig godt. Vi ses.